Godmorgen og velkommen til den sidste dag. Der er mega mange fra i dag, når vi kan gang i den. Ja, og klokken mandag morgen kl. 11. Vi er lige ved at hente noget baguette, så vi kan få noget mad. Og vi er sgu lidt trætte i dag, synes jeg. Men der er sådan virkelig meget liv på gaden, og der er virkelig mange mennesker. Og jeg ved ikke, hvad der sker her, om vi har misset en invitation til noget fedt. Lige nu er vi i det område, der hedder Born, som skal være masse, skal være masse god mad her. Vores taxichauffør han sagde, at der skulle rigtig god tapas her, så det kan være, vi skal have noget mad. Det er den her. Det skulle være meget sejt. Ja. Vi har fundet et sted at spise her i det her Born-område, og det ser rigtig fint ud. Thank you. Jeg har bestilt muslinger, og vi har bestilt sådan et tomatbrød, som de laver hele tiden, som er her godt. Og Karoline, hvad har du bestilt? Jeg har bestilt spinat med fritøs. Og skal vi have badetøj på, og så skal vi ned på havnen og lege en jetski i en time, tror jeg. Så må vi se, om vi kan finde ud af det. Så er vi hjemme, og vi skal ned til jetski nu. Vi håber sygt på, at de har en, men nu må vi se. Men jeg har haft et GoPro med, så det bliver farvel til det her kamera nu. Er du klar, John? Yeah! Yes! Let's go! Hvad så, Caro? Er du klar på det her? Så er jeg klar. Skal vi ud med en instructor, tror jeg, og så skal vi ned på de her. Yes! Så er vi blevet rigtig smukke med de her på. Yeah. Og vi har taget solcreme på, og Caro var sådan, ej, vi skal have solcreme på, og altså den her dækker for helvede hele kroppen, mand. Så klar. Så klar. Det er godt, det er godt, det er godt. Jeg er så stolt. Så klar. Jeg er mega bange. Jeg har ikke gjort det, siden jeg var 12, og så er det 8 år siden, når jeg sad bag på min mor, det gør jeg. Nu sidder jeg med en kav. Stille og roligt, stille og roligt. Det er mange første gang, jeg prøver det her. Jeg er sådan lidt. Fordi jeg prøvede tilbage, Kaja, ved at få læst 40 gange. Ikke? Nu er du kaos sgu i. Med lipfest og det hele. Så er det mig, der er shorts på. Boksen. Og gå ned under vandet, og så kom hen mod mig, hvis du kan. Jeg kommer tre gange. Jeg føler bare, den er helt oppe i min hals. Yay! Hvordan kommer man op? Så kommer Carlsen også med op. Er du med? Mit hår. Ja, det er mit hår. Det er mit hår. Klar? Ja. Vest til dig, hva'? Jeg skal i min nu. Wow! Så det er nogle timer, som vi kom ind for jetski. Det var mega grinerende, ikke, Hav? Mega sjovt. Det var så sjovt. Vi havde det mega grinerende, og vi kørte virkelig, virkelig hurtigt. Og det var første gang, jeg skulle styre det, men det var så sjovt. Og i aften er vores sidste aften, desværre. Så sjovt, vi kunne godt blive endnu mere her. Ja, helt klart. Men i aften skal vi ud spise på et sted, der hedder Agua. Agua. Agua med G. Vi glæder os til at få noget seafood, for det har vi slet ikke fået endnu. Jokes, jeg har spist muslinger næsten hver dag. Men det glæder vi os rigtig meget til, og så tror jeg bare, at vi faktisk skal hjem tidligt, fordi vi har rigtig meget, vi skal nå i morgen, inden vi rejser. Mega tidligt. Ej, vi rejser faktisk eftermiddag, men vi skal nå i morgen. Vi skal se La Sagrada, nej. Sagrada Familia. Sagrada Familia. Det er lige gået op for os, at lige dernede, der er vandet. Og vi har sådan, altså vi har jo ikke havudsigt, vel, men det er dernede. Wow, John, vi har sgu endda vandet, eller havudsigt, eller hvad det hedder. Wow. No kidding. Så er vi på Agua. Det ser mega hyggeligt ud. Den første duft, der mødte os, det var fiske. Ja. Det ligger lige ud i vandet, og det er mega, mega hyggeligt. Det er en eller anden klub, men nu er jeg sgu ned, så vi kan få et bord udenfor, ikke?
Så sidder vi på restauranten, som så er lige ud til vandet. Mega dejligt. Vi sidder og spørger alle mulige luksusmænd, ikke? Sådan. Hej. Vi har fået rødvin sangria. Fordi det var sidste aften, og vi har aftalt, at vi også skal fejre vores fødselsdag, fordi begge to har fødselsdag om sådan en uge. Så det ser godt nok interessant ud. Kops til rejer, eller det betyder begge to, men nu gør det op for mig, hvor svært det er ved at spise. Så vildt det er. Mm, det er mega godt ud. De koster fandme også mange penge, mand. Papper med at spise, det smager helt godt, tror jeg, det gør. Jeg siger, at det der bestik kom der, så vidste jeg godt, oh nej, nu skal vi have en ægte lobster. Jesus. Hvordan skal vi spise det her, Karo? Det er virkelig lækkert. Mm-hmm. Hvordan skal vi spise det? Så har vi spist aftensmad, og vi er nu på vej tilbage. Og det er sjovt, hver gang vi er alle de der sådan, restauranter, og de snakker altid til en, og de sådan, prøver altid at hive en ind, og jeg forstår sgu ikke, vi har spist. Men nu skal vi hjem, eller tror jeg? Jeg ved ikke, om vi skal. Vi finder ud af det. Mega gul lige nu. Så vi var hjem, og vores taxa han endte med at køre en total åndssvær omveje. Så sådan, vi var vildt lidt 5 minutters gang fra vores hus, eller vores lejlighed. Og så kørte en eller anden vej, sådan 5 minutter, og vi står der, dude, den forkerte vej, det her. Så vi endte med, at nu går vi 10 minutter. Nej, kan du lige sige til dem, excuse me, can you just like drop us off here? Og han kigger sådan på os. Eller nej, nej, han kigger ikke på os. Han gør sådan her. Han kan bare vide, vi står der. Så må jeg sige sådan, hallo, fat Johnny, må vi lige blive sådan her. Godmorgen for sidste dag i Barcelona. I dag der er lige et stort fedt bolsje. But you know what, I'm fine with it. Og det er mega tidligt, det er det faktisk engang klokken, den er 10. Men vi skal lige ned og have noget morgenmad. Og Karin skal købe sin Celine-taske. Jeg kan ikke sige nogen lyd, så lyser var det. Ah, jeg kan næsten, hvad fatter jeg ikke se mig stemme? Jeg tror det. Jeg er måske ved at købe sådan en lille Celine Trio. Altså jeg kigger på den i årevis, men jeg er lidt bange. Jeg kan ikke lige bruge så mange penge. Oh my god. Okay, så det her, det skete lige. Jeg ved ikke lige, hvad skete for mig, Johnny. Jeg tror, jeg aldrig har brugt så mange penge i en butik. Ja. Yeah. Oh my god. Det er fordi mig og Karoline, vi deler regningen, eller sådan, vi har den på én tab, så det blev sådan virkelig mange penge, fordi du har købt en rigtig dyr taske. Yeah. Men du har også, vi har fået stjålet alle dine tasker, så du har forsikringspenge, så det hun har brugt. Men det er bare sådan en virkelig dyr regning i det yeah. hele, fordi vi bare blandede vores ting sammen. Så jeg har aldrig brugt sådan så mange penge én gang. Men altså, prøv her. Vi har fortjent det. Jeg har også forsikringspenge tilbage fra, da jeg fik tyveri. Hallo. Så ved du, nu har jeg tænkt mig at give lidt til mig selv. Brug dem. Yes. Er du glad, var Vinnie? Det er Kaos den store. Og det er på solbriller og en taske. For der skal sådan en kaffe, så føler man sig meget pæn, ikke? Skal have en fransk. Sanchita? Ej, det hedder den ikke. Sanchita? Skal bare have en grilled et eller andet. Seriøst. Yes. Jeg vil ikke sige noget grimt, når den er mad. What the fuck is that? Det er det min. Det ligner, jeg ved ikke, ligner bare en Paris toast. Hvad er det, du har bestilt til morgen? Ja, det er i hvert fald ikke min. Og så har vi fået en cappuccino. It's all good. Og der. Det der. Så er vi nede ved Ramblaen lige her om lidt. Vi har lige brugt så lang tid på det der tax-free, fordi Karoline kan tax-free, fordi vi bor i USA. Ja. Gengæld er det virkelig fedt at have tax-free. Ja, det er virkelig billigt, så man sparer sådan noget 15-20%, tror jeg. 15,7% tror jeg, det var. Og Spanien er det sted, hvor man kan få mest... Højst, ja. Tax-ting. Okay, efter alt det mess med der tax-free, skal vi nu ind i Sarah. Og lave noget mere damage, fordi vi har gjort nok i dag, og har mega dejligt og varmt. Vi har næsten ikke brugt nogen penge, så vi tænkte lige, skal vi inden vi skal vi herind. Så vi har lige været så rar, og jeg har købt nogle små ting, og Karoline har købt nogle små ting. Nu skal vi ned til Ramblaen, og skal vi hen til det her, der kirke, Sagrada Familia, som vi sådan har ventet på. Hvis man ikke ved, hvor Ramblaen er, skal man vildt lige bare finde menneskerne. Kæft, hvor der er mange mennesker, mand, og den tirsdag. Ja, det er sådan en rigtig forting, ikke? Mennesker bare får, de følger fem efter hinanden. Så Ramblaen, det er bare en gade med rigtig, rigtig mange butikker. Men der er simpelthen for mange mennesker, altså jeg hader, når der er så mange mennesker, så jeg tror måske ikke, vi er så lang tid, før vi fordufter hen til en kirke i stedet. Se de små træer, det er sådan hele træalæen ned. Nu tager vi en taxa hen til Sagrada. Ja, det var alt for Ramblaen. Det var det er en god shoppinggade, men vi har sådan gjort vores shopping. Og der er latterlig mange mennesker lige nu. Som sagt skal vi hen til den her kirke, som jeg tror faktisk er virkelig, virkelig fed, fordi jeg sådan ser billeder af den, og den ser ret sådan, futuristic-agtig ud. Ja. Det er sejt. Så det glæder jeg faktisk ret meget til at se, som jeg også tror, der er et hav af mennesker. Ja. Så taxaen holder os til Karoline. Wow! Og lige pludselig kigger jeg, og så er vi fem og lige ved sådan noget. Vi vidste ikke engang, hvor det var, så det er lige der. What? Okay, så det her det er Sagrada Familia. Det er en kirke. Det er det længste arkitektoniske projekt, der nogensinde har lavet. Den har været i, altså under bygning i 130 år. Og ham, der har lavet den, arkitekt hedder han. Gaudi. Ja. Ham, der lavede den, hedder Antoni Gaudi. Jo, han hedder Antoni Gaudi. Begyndte allerede i 1880'erne at lave den. Og det er noget med, fordi han havde sådan en rigtig futuristic syn, at det var ting, der var så rigtig mange år.
Men det står til, at jeg mener, at jeg skulle være færdig her i 2026. Jeg ved ikke, om det er hele projektet eller bare noget af det. Og det er så det er faktisk, det markerer 100-årsdagen, for da han døde. For han døde i 1926, jeg er ret sikker på. Så det er vel 100 år efter, ikke? Og så bliver hans bygning færdig. Det ser virkelig vildt ud. En vildt smuk bygning. De giver god mening, at det har taget så mange år at lave den, men det ser helt vildt ud. Lige sådan rigtig fremtidsagtigt, ikke? Sej. Det ser også vildt, at der er noget så gammelt midt i en stor by. Altså, med alle mulige andre bygninger, ikke? Nu sidder vi på Café Emma, et sted Karo hun fandt. Og vi har lige fået noget brød, og så har vi fået sådan noget her. Et eller andet sardin noget. Jeg har ingen idé, hvad det er. Et eller andet smør. Smør. Sardin smør. Og vi skal faktisk med en taxi her om 45 minutter til lufthavnen. Godt nok mange. Ja. Og så banaste og fritter. Det ser ud under ligesom i tjælfrans her. Ja, jeg tror, jeg elsker muslinger. Hvad, undskyld, hvad er det, du har fået derhen? Det er en svars salat. Det ser godt nok sjovt ud. Det er tun og oliven og tomat og æg og så har vi spist færdigt, og skal se her, vi skal være i lufthavn om 55 minutter. Vi sidder stadig her på en restaurant, og der er 2,5 timer til lufthavnen. Så vi har 55 minutter til lufthavnen, eller komme tilbage til vores Airbnb, tjekke ud. Jeg har pakket, husk lov, få ned på en taxa og køre hen til lufthavnen og tjekke. Så siger vi farvel til lejligheden. Har været så dejligt. Klokken den er 2:20. Vi skulle egentlig køre klokken 3. Vi tror, vi kan nå det, fordi vi har tjekket med forhånd. Så vi tror ikke, vi skal være der en time før. Hvis vi skal, så bliver det fandme stramt, Kav. Og Kav skal nå fly til USA i morgen, og vi er ved at dø af hede. Hedeslag, jo mand. Jesus. Så er vi med en taxa på vej til lufthavnen. Og jeg tror sådan, altså vi har cirka 20 minutter til at nå det, så jeg tror godt, vi kan nå det. Det tror jeg godt, ikke? Ja. Men Jesus, vi skynder os bare. Men vi kører faktisk på den vej, vi lige har spist på, så det var meget hygge. Yes. Der er så meget kø, vi ved ikke om vi når flyet. Ej, jeg ligner noget, der er langt. Ja, jeg er også langt. Vi er lige løbet overdrevet hurtigt, fordi at vores bliver hver gang bort, og nu er vi lige kommet hen til gaten, og der er sådan rigtig mange mennesker, så vi tænker, at vi godt lige kan nå at have noget mad. Eller ikke mad, men noget drik. Men shit. Stresslivet. Et lag, så er man kører til. Er du glad for, at vi skal hjem, Kav? Nej. Farvel varme og Spanien. Så skal vi hjem til regnen, hva'? Hvad skal vi hjem til regnen? Og så skal du tilbage til Californien i morgen. Miu. Buhølling. Fordi så øligt spiseskab. Min dag. Så er det næste dag, efter vi kom hjem, og det er fordi, vi var mega smadret i går. Så nu er vi på vej til lufthavnen igen. Vi er fandme på vej til lufthavnen igen. Men i dag, der skal Carl hjem til USA. It's a very sad day. Det kan også være med dansk vejr. Yeah. Vi kom fra shorts, og vi var ved at dø af det, og så nu kommer vi i langbukser og sweater. Yeah. Så vi har Miu. Ja, det er emotional mess. That's okay. I tilfælde af jeres Bassa glemmer vlog, fordi at, jeg kommer til at tænke på alle mine andre ting. Så vi får vel til Carl, Bassa. Du er hyggeligt at have dig med. Så har jeg sagt farvel til Carl. Det er mega nederen. Jeg er mega dårlig til at sige farvel, jeg hedder det. Så. Men jeg tror snart, jeg må komme her og besøge hende, eller sådan noget. Må jeg finde ud af, at det kommer ind på min studie så mange ting. Men nu efter et brev til mig, fordi at jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor. Der er nede på værelset, men så var jeg sådan lidt. Jeg tager det med bilen og læser, når jeg ser den af, fordi at jeg tænker mig efterlade alt det her. I'm gonna cry. I bilen, og så er jeg til mig at komme hjem. Og ikke græd. Jeg magter det ikke. Åh, satan, mand. Nej, jeg gider ikke være en crybaby på YouTube. Åh. Så er jeg hjemme, og nu vil jeg gå ind og se noget Netflix, spise nogle chips og bare chille og have det hygge resten af dagen. Det var det, jeg havde lyst til lige nu. Men jeg håber rigtig meget, at I har nyt de her Barcelona-vlogs. Jeg synes i hvert fald, at de er rigtig hyggelige at filme, rigtig dejligt at have Carl med. Og så på et spil bare, at vi ses i min næste video. Hej!